Det vi kan som lokalproducent, det er, at vi kan levere en vare som fra jord til bord, som er et meget nyt koncept, folk er vilde med. Og så er vi på Læsø, og det folk værner om de små ting, hvor vi er flyttet hjem til vores lille ø. Så jeg tror, det er det, vi kan. Og lave en god produkt, og det gør vi selvfølgelig. Det hjælper jo meget. Men historien, den er bag vores slagter, den er jo ikke så forfærdelig stor. Vi er altid gået i klasse sammen, mig og Anders. Og så tog vi på slagterskole sammen, da vi kom over. Og da de 3,5 år, de var færdige, så spurgte min fætter, som har vores limousinekæde, om vi ville sælge noget af hans kød. Og så gik der lige 1,5 år efter, vi udlærte, så åbnede vi faktisk. Vores dyr, vi forhandler her hos os, det er jo Læsø lam, som går frit ud i naturen. Det er Læsø gris, som er fritgående grise, frilandsgrise. Og så har vi også Læsø limousine kvæg, som går og græsser udenfor, tæt på saltfoderien. Så de får en masse god næring, og de går frit og har det rigtig, rigtig godt. Jamen, limousinekødet er en kødkvægsrace, som er beregnet til at spise jo. Hvilket vil sige, at der er en masse smag i kødet, en masse kraft. Du får utrolig smagfyldt og lækkert stykke kød. Og at man så kan holde det på Læsø. Kødet er fra Læsø, gør jo så, at man ved, hvordan det er blevet behandlet. Og man kan ligesom følge det fra start til slut. Jamen, at være nomineret som årets lokalproducent er jo et kæmpe skulderklap. Især når man er en lille ny forretning på Læsø, hvor der ikke er så mange indbyggere. Vi lever jo meget af turisteren, så det er fedt at være nomineret. Det er vi super glade for. Hvad det vil betyde for os at vinde årets lokalproducent, vil betyde utrolig meget. Vi er som sagt en meget lille butik og nyopstartet. Og så viser det bare, at det vi gør, det er der mange, der rigtig godt kan lide, og det er jo den rigtige vej, man skal gå. Det er også det, vi prøver på at gøre her. Så ved man gør det rigtigt i hvert fald. Det er et kæmpe skulderklap. De produkter, vi har her i butikken, det er lavet på hovedsageligt lokale råvarer. Vores spejepølser for eksempel, bacon og harbrød. Og så gør vi et stort ting ud af, at vi gerne vil have lokalt kød. Så ved man lidt, hvad man får, og turister kan se dyrene gå ud på rønnerne, for eksempel. Vi prøver at bestræbe os på at have en god kvalitet i de produkter, vi har, og synes vi egentlig, at vi lykkes rigtig godt. Det bedste ved at drive Læsøslagteren, det er selvfølgelig, at man selv får lov til at bestemme, hvad det er, man skal lave, og selv sætte sit eget præg på tingene. Man nu laver især vores hjemmelavede, hvad hedder det, spejepølser, armryg og alle de hjemmelavede ting. Og også hvad man egentlig har lyst til at sælge i butikken. Nu har vi selv bestemt, at vi vil have lokal kød og gå op i kvalitet. Det er super dejligt for at bestemme selv. Det mest udfordrende ved at drive Læsøslagteren, det er, at vi er en sæsonbutik. Vi har utrolig travlt om sommeren. Og lige så travlt som vi har om sommeren, lige så let sker der om vinteren. Så det at holde kvaliteten op både om sommeren og om vinteren, det er lidt en udfordring. At holde det hele tiden spændende og lave noget nyt hele tiden. Læsøslagteren om 5 år er forhåbentlig blevet større. Vi har forhåbentlig fået nogle flere restauranter, vi leverer til. Og så håber vi da også, at vi kan få en nethandel, så vi kan levere til de glade kunder på fastlandet. Så det ikke kun er Læsø, der skal nyde det gode kød. Vi håber, at Læsø det bliver mere og mere kendt for, så det er jo salt og hummer og måske også fisk. Og vi vil også gerne rigtig have, fordi der er rigtig mange kreaturer herovre, og vi vil gerne have sådan lidt mere god kvalitet kød også, som man kan få på restauranterne.
så man kommer til Læsø for at få noget, noget rigtig godt kød og fisk selvfølgelig. Fødevaremarkedet i Danmark om 10 år er, jeg tror egentlig ikke, at det har forandret sig vildt meget i forhold til, hvordan det er nu. Folk er begyndt at gå op i dyrevelfærd, og når man skal noget godt, så går det også lokalt eller til specialbutik. Så på det punkt tror jeg egentlig ikke, at det ændrer sig vildt meget, men jeg tror, at man bliver mere bevidst om altid at tænke over, om man køber en pakke fars i dagligvaremarkedet, og du går til den lokale købmand. Jeg tror, det har været svært for de små butikker, specialbutikker, de sidste par år, og også et år før det. Men jeg tror, at det bliver, ikke sige nemmere, men ikke så svært, som det har været.